Carlsberg. De fleste mennesker forbinder Carlsberg med øl. Men det er også et område på Vesterbro i København. Mange tusind biler kører forbi hver eneste dag, uden nogen ved, hvad der egentlig foregår i området. De kender lidt til historien bag Carlsberg. Men ikke så mange ved, hvad der er i dag. Der var engang en stor arbejdsplads for mange hundrede mennesker. Men i dag er det primært en ultimativ turistattraktion. Dog er det mere end bare et turiststed. Folk bor her. Folk er kreative her. Folk træner her. Folk uddanner sig her. Folk leger her. Folk arbejder her. Og folk slapper af her. Stedet huser også verdens første minigolfbane, der svæver 10 meter over jorden. Et gigantisk klatreareal med svævebane. Og noget mærkværdigt ræbekunst. Carlsberg er blevet et sted for alle mennesker. Et sted, der er åbent for ny udvikling og kreative idéer. Men også et sted, hvor de gamle bryggerheste stadig går sin gang. Carlsberg.